Man har lært sine kollegaer lidt bedre, plus ja, du har jo lært nogle cocktails, hvordan balancen skal være mellem de forskellige smage, så det går op i en højere enhed, så at sige. Jamen, jeg har været til cocktailkursus herinde, fordi i forbindelse med en julefrokost med mit arbejde. Det var rigtig godt. Det var rigtig sjovt. Det er mye nordmenn som nedover til København, og det er klart at også reise hit på et cocktailkurs, det må nå vel egentlig være kjempetopp. Så det vil jeg anbefale, på det sterkeste. Jeg tror, det kunne være sjovt for de fleste at prøve at selv få lov at lave de cocktails, man drikker, ikke? Og lære noget nyt om dem også. Det er super fedt at stå der og mixe lidt, ja. Det er super fedt.